Velkommen til denne video tutorial som velkommen til denne læringsvideo omkring elevations i Revit. Elevations er, hvad kan man sige, tegningens opstalter, og jeg har lavet et lille eksempel her, hvor vi har en plan og vi har en opstalt herover til højre. Elevations fungerer på den måde, at under view-tabben her kan man klikke på Elevations, og så man får mulighed for at placere en opstalt. Som standard er der placeret 4 opstalter i projektet, og hvis man klikker på en opstalt, er der forskellige muligheder. Hvis vi zoomer lidt ind her, så kan I se, at der vinger af her ind mod bygningen. Det vil sige, at det view, som vi ser, det er det herovre. Men der er også mulighed for at vinge af flere steder, så I kan se, at der kommer til at stå 5 af heroppe. Og det vil sige, at der er 2 views i den samme. Men lige i første omgang vil vi koncentrere os om 1 views. Fordelen ved, at der er 2 eller 3, det kan være, at hvis du har et køkken, eller når du skal have en opstalt af, at du kan sætte en elevation ind midt i køkkenet, og så kan du få flere forskellige opstalter af det samme køkken. Lige nu holder vi os bare lige til den ene her, så vi lukker den der igen, og så sletter vi så automatisk det view, der var herovre. Når vi klikker på vores elevation her, sådan, kan vi se, der er en blå streg. Den blå streg, det er vores, hvad kan man sige, vores skæringslinje, eller vores synslinje. Og i bunden af den blå streg, kan I se, der er en stiplet linje. Det er, hvad kan man sige, den afstand, vi kigger ned til. Hvis den blå streg er placeret ved et uheld inde i byggeriet på den måde her, kan I se herover, at vi faktisk kommer til at skære igennem byggeriet herover. Så det er meget vigtigt, at hvad kan man sige, den blå streg eller den skæringslinje, den ligger oven i de her elevations. Herinde under propertiesen her, under far clipping, har man mulighed for at vinge forskellige, hvad kan man sige, views af. Hvis vi tager den, der hedder no clip, og så siger OK, så vil vi se, at vores linjehoved, den vi kunne trække før, at den er væk. Det vil sige, at vi ser uendeligt i det her perspektiv her. Hvis vi går ind og vælger den, der hedder clip without line, sådan her, og så siger OK, så vil vi se, at vores linje kommer op herover. Det, der så betyder without line, det betyder, at når det er sådan, at vi, hvad kan man sige, ser til et specielt punkt på tegningen, kan vi se herover, at hvad skal lige se her. Det så betyder, det er, hvis vi vælger den, der hedder Clip Without Line, og så siger OK, det vil sige, at når vores, hvad kan man sige, vores sigte herfra og hertil, det stopper, så kan man se, at den linje, den ligesom skærer i, taget det er højere end den linje her. Der er ingen linje her. Hvis nu vi vælger Clip Without Line, og så siger OK, så vil vi kunne se, at der kom en linje der. Så der er forskellige justeringsmuligheder i det her. Det samme, hvis du klikker Crop View til, ringer den af her, vil man kunne se, okay, det her, det er det felt, man ser indenfor. Hvis vi bunder og træk i den her side, vil vi se, at vi faktisk skærer over i vores view herover. Og det er fordi, at den blå linje markerer det felt, vi ser. Så hvis vi vil sikre os, at vi har, hvad kan man sige, hele tegningen med, hvis det er det, man ønsker, skal man selvfølgelig trække den her view depth forbi sit byggeri, og igen sørge for, at sit byggeri det er inden for den her blå linje her. Herover så kan man se, at man kan slå
slår sin ramme til. Så den ramme, vi har her, er den samme ramme, som vi har her. Og her har vi mulighed for igen at justere, hvad er det, vi vil se. Og her kan I se, at det er den, der flytter sig her. Hvis vi rykker den her herinde en tur, sådan, så vil I også kunne se nu, at den er flyttet med. Så det hænger sammen. Der er lige en funktion mere. Det er den, der hedder annotation crop. Det vil sige, at der ligger sig en linje udenomkring igen. Det vil sige, at alt, hvad der hedder tekst, kan være inde i det felt her. Alt, hvad der kommer uden for den her, hvad kan man sige, rammen her af tekst, hvis man skal sætte det op på et sheet, kommer ikke med. Så vær lige opmærksom på, når det er sådan, at man sætter en tegning op med tekst. Hvis der er noget tekst, der ikke figurerer, trods det, man har sat tekst på, så kontroller lige, om det er fordi, at hvad kan man sige, den her annotation crop view her, den er indenfor. Hvis den er udenfor, og teksten står inde i den her boks her, og ind mod modellen, vil det hele komme med på tegningen. Det var lige kort fortalt om, hvordan views eller elevations virker i Revit.